Jeg har lige bruttet. Prøv at kigge på min ged. Jeg er bare... Du gjorde det. Om det vil jeg det så. Det tror jeg ikke. Okay, nu kan jeg godt. Dam. Besøg. Nummer. Kom ind, Lukas. Stop! Sut den. Du skal level P. Prøv at se mig kigge, jeg er stripper. Skal jeg slikke den her for dig? Skal jeg det? Og hvad? Ham der en eller anden spiller Counter-Strike. Jeg kender ham! Hvem er det? Ved jeg. Fuck, det lyder dumt at sige. Der er en madras. Okay, tror du godt jeg kan det her egentlig? Det var sådan. Vi kan... Ja, jeg ligeglad, vi kan ikke deroppe. Du mig! Du kan jo få den her, så må kigge på her. Må du kigge film mig, okay? Prøv at film mig, okay? Drej, kigge på her. Okay. Slow motion. Jeg kunne noget. Kom nu, Andreas! Okay, Andreas, jeg kommer ud ikke. Vent på mig. Jeg gør det jo. Skal vi ikke have de der rummester så? Jo, hvad tror du jeg kan gøre? Berøven, det vil jeg gerne. Undskyld mig, vil du kan have den her op i røven? Svar mig! Nej. Jeg griber dig! Nej, jeg kan ikke svare på. Der kan du der. Ja, du kan lige ind i mit røvhul. Nu! Hvor er det dejligt. Det kan jeg også. Jeg er bare ikke nødt til det. Du gør mig stolt. Du gør mig rigtig stolt. Da. Nej! Den er taget udgående. Jeg fik den. Okay, går du lige derhen? Man kan godt udlægge den der. Vil du gerne røre mig, hva'? Kom her. Din inventory, så... Du skal ind i mit inventory. Nej, han skal... Jeg prøver at blande alle menneskerne sammen med dem her, okay? Og se hvad der sker, okay? Jeg vil slikke dig, Anne. Du skal være mit... Er det dig, hva'? Prøv at kigge mig. Se mig ham, kig. Er det dejligt, din satan? Svar mig! Det skal op i røven på hende! Fuck ham! Hvad fanden skal det der? Du kan gøre det! Der kommer faktisk lidt penge frem. Når jeg tager ting ind i min inventory, kommer der penge. Ja. Det er Bob, du ved udmærket godt. Det her er Bob, okay? Bob, du ved udmærket godt.
Du ved det godt, svar mig! Han blev godt ned og bare døde. Josefine! Okay, vi kan give et hvem synes du, de her minder om i skolen, egentlig dem her? Det der er helt klart Alfred. Fuck dig! Forbud dit røvhul! Hvorfor mig? Er det hårdt? Så, for at være helt ærlig, så synes jeg, at den her, den ligger mig. Vent. Hvad? Okay. Okay, er du klar? Der ligger penge derovre. Okay. Okay. Den er lige der. Ja, hvad dropper jeg? Sådan der. Ja, du dropper. Hvad? Det er mig, der bliver til den der. Nu får jeg sejt hår. Må jeg se dit hår? Det er det sejt til. Vi to skal være gode venner. Nej, det er Okay, kan vi gå ud til næste land? Nej, ikke nu. Jeg skal lige... Vi kan gøre det! Andreas, jeg må godt, du kigger være på... Hvad fanden er det? Prøv at se dit hår! Ja, mit hår er så sejt. Synes du også det? Prøv lige at se det. Jeg prøver at se min lygtepæl. Nu kommer jeg. Altså, det ser nok bedre ud, når givet være en naturlig størrelse. Men alligevel... Se min lygtepæl! Se min lygtepæl! Det er da for Se den! Det er for Og hvad er det? Er det sådan en der, man kan... Der har den der, tak. Det smager... Jeg er min din ting. Jeg griber dig! Hvorfor er du i ild? Den satan. Hvor er det dumt du? Jeg kan få det frø. Jeg prøver at stå helt stille, Lukas. Jeg brød ikke. Hvor kan vi gå hen nu? Ja! De der gemmeleg. Jeg gjorde det! Andreas! Bitches! Jeg er ude på banen, Andreas! Andreas, kan vi ikke... Andreas! We're going to space now. Jamen, jeg burde kigge, Andreas. Jeg er ude af banen. Faktisk ret fræk. Jeg kan ikke komme længere. Jeg ved det ikke, hegnet. I er frie, Prøv at se ham der! Kig ham der, prøv at kigge! Hallo? Ja! Men, jeg skal lige... Open the door. Næl for mig. Nej! For mit smukke hår. Alle elsker mit hår. What? Jeg kan snyde! Ja. Sådan der snyder man. Jeg putter dem ind i inventory. Se, kig, Andreas. Sådan der snyder man. Kig, Andreas. Kig, Andreas. Kig. Sut den. Kom så, Timmy. Okay, der... Hvorfor græder de? Hvad fanden siger du? Altså... Hvad laver du? Det går ind i lag! What the fuck? Hvad laver du? Gangbang? Jeg kan få alle dem. Jo, det kan godt være, Nicker, og vi nok har spillet sikkert også Crasher der ved. Men... Nej, det gør den ikke. Min computer kan godt klare det. Nå, okay. Det kan bare lige genskabe det. Ikke gør det mere! Og kig op. Kig op i luften. Kig op i luften. Kig op i luften.
What? Okay, lad os op. Det var det, vi ses alle sammen. Ja, Farvel!